Tja, vi er sådan kommet i fængselagtigt. Det er sådan rimelig noget, forstår I? Så ja, vi har sådan rimelig nedturagtigt. Jamen, det er sådan nedturagtigt, så hvis I kunne komme ned for at sidde fængsel, så kunne det være sygt, så kunne I lave videoer igen og sådan noget, fordi, men altså, I bliver nødt til først at få os ud, så kan vi lave videoer igen. Ja, fordi I bliver nødt til at få os ud af det her fængsel, så vi har allerede en video klar, men vi kan ikke lægge den ud. I får os ud af fængsel, så kom og støt os her. Så slukker vi. Fuck dig, bare.